Vi er taget en tur ud i rapsmarken her sidst i marts måned, og vi kan se, når vi sådan kigger os omkring, at nu er der kommet rigtig god gang i væksten. Rapsen har regenereret rigtig mange af de blade, som var smidt hen over vinteren. Den første gødning var vi ude med omkring 1. marts i de fleste marker, og nu er det ved at være tid til at tænke på anden gødning. Men udover det, så er det også tid til at få tænkt på noget mikronæring og på noget bor især, fordi nu hvor væksten skal til at i gang, og vi måske endda har lidt tørre forhold også, så er det også, at vi begynder at se noget mangel på bor og andre mikronæringsstoffer rundt om i rapsmarkerne. Det, der gør, at vi kan komme til at gøre noget nu, det er, at vi har fået nogle blade at køre på. Var vi tre uger tidligere tilbage, så var der næsten ikke nogen blade, fordi rapsen, som vi også ser hernede, havde smidt rigtig, rigtig meget biomasse hen over vinteren. Og skal vi tildele bor til bladene og tildele mikronæring til bladene, så skal der være nogle blade at køre på. Det er der igen nu, og tilmeldt så har vi en lidt tør, en lidt kold vejrudsigt, så risikoen for mangel er der virkelig. Mangel på bor i raps, det ser vi jo på det her tidspunkt, ved at vi får nogle vækstrevner, og vi får nogle hulheder inde i stænglen. Den mark, vi står i her, er på lidt en bedre jordtype. Der er ikke de helt store mangelsymptomer at komme efter, men går I ud på en sandmark, en sandjordsmark, med lidt høje reaktionstal, så vil I rigtig mange steder kunne se, at der er hulheder inde i stænglen og nogle små brune områder, og det er bormangel, der begynder at gøre sig gældende. Det, I skal gøre imod bormangel, det er, at vi kører ud nu her med 1,5-2 liter Jarvita Brassitral, og så gentager om 1-3 uger. Udover at tilføre en god portion bor med brassitral, så får I også dækket ind med noget molybdæn, med mangan og med magnesium. Og så har vi virkelig sat rapsplanten i gang og i gear til at modtage noget af solenergien og til at få det omsat til, at vi til sidst kan få noget frø og noget olie ind i planterne. Så budskabet i rapsen nu her til påsken, det er at få givet det sidste handelsgødning eller gylde eller hvad der nu mangler i gødningsplanen. Og så få givet 1,5-2 liter Jarvita Brassitral, så har du virkelig din raps dækket godt ind. Og så kan du jo følge væksten hen i løbet af foråret, og så kan det godt være, at der måske, når vi når hen omkring blomstring, er basis for, at der skal en lille ekstra kvælstoftildeling til. Det kan man se, når vi når til den tid. Har vi tørre forhold, kan det også godt ske, at vi skal have den her ekstra tildeling af brassitral om 2-3 uger fra nu af. Men budskabet nu, 1,5-2 liter brassitral i løbet af påsken, så er de dækket godt ind.